Frisbak Brøndby. Jakobsen. Det går godt! Oh, fantastisk skud det der. Det er det, man ved, han kan, Andreas Jakobsen. Han har også haft mange muligheder i løbet af efteråret. Men det er for ofte, at det ikke er lykkedes. Men den der, den kan ikke sidde bedre, end den gør. Helt op i målhjørnet og udligning 2-2. Nej, der er ikke noget godt. Det er heller ikke for Kielsæt. Muren står rigtigt. En gang imellem, så må man bare sige, at den er sparket ind på den helt rigtige måde. Der er ikke noget at gøre.